spørgekassen. Folk siger, hvorfor? Og den er simpelthen for lille. Og det har vi valgt at gøre noget ved i dag. Derfor er der nu verdenspremiere lidt senere i denne udgave af Breinholtz på denne her over, nemlig svedkassen. Så Bro, det er faktisk dig, der er skyld i, at vi nu hopper derind senere, ikke? Ja. En grøn varevogn på det yderste af Københavns Havn. Du er også single jo, men det kan vi komme tilbage til. 4 spørgsmål hver, vi skal stille hinanden. De bliver gradvist, har jeg lavet mig fortælle, mere og mere nærgående og hotte, samtidig med, at Katrine Gusmester, hun bare fyrer op i ovnen, som man siger, ikke? Jo. Jeg spiste aftensmad med mine børn i går, og så sagde jeg, okay, jeg skal være med i Breinholtz i morgen, og jeg har fået lov at stille Anders nogle spørgsmål. Hvad synes I, jeg skal spørge ham om? Så siger min datter på 13 år, hvem er Anders Breinholdt? Ja. Godt spørgsmål. Og så er jeg sådan her. Så slog du hende, og så sagde hun, nu skal du tidligt i seng. Så går du i seng uden at have fået mad.